Hej folkens, velkommen til den her Roblox-video. Og den der prison-server, jeg kører, ikke? Den der prison-video, jeg laver, ikke? Den er til at tænke at stoppe på min setup kurs. Det var en nye, som der minder om prison. Men den er, og så har jeg også lavet GTA 5, og så vil jeg også lave en art, hvor man engang kan få fikset, det ikke lægger så meget. Og mens det sker, så laver jeg også bare nogle Roblox-videoer. Så jeg vil bare starte roligt i gang med den her video. Tada! Men der er forkert. Det går væk. Og for det andet, jeg var også i gang med en anden i går, som der tog en, der var over en, men jeg glemte at optage. Og der havde en masse gæster med. Jeg havde 3 gæster, der var 2 gæster. Men jeg vil være rådtaget, jeg tager orange. Hej. Vi er så gode til at narre jer. Jeg er selv for smartere. Vi er smart. Jeg er Josefine, og så ser jeg mere smart. Og det der. Ja. Åh, den sang. Kom der. Og du tror ned på grund, vi skal høre på min. Nej, jeg kan ikke se på. Jeg kan være blå, kan jeg ikke? Ja. Det kan være. Hvad er der ved siden af dig? Der er... Hvad? Med det der bag ved siden af dig, fordi så kan jeg lige tage det. Det er blå eller grøn. Det er grøn. Hvilken en af dem? Jeg tror, det er... Jeg kommer derhen og prøver at se, om det er mig, okay? Det der. Hej! Altså... Men jeg gider jo lige at dræbe mig, så jeg kan komme tilbage. Ja. Dræb mig. Hvad synes du om det, jeg dræbte ham lige? Ja, det er jo lige, at jeg er så tilbage. Der er for meget der. Hey, nej, Silas vil gerne have den, så du bare hele tiden får det oppe. Og Det har jeg gjort. Det er ikke det, man synes var så godt. Det ved jeg. Hvis I gerne hele tiden vil have penge deroppe, ikke? Så bare tryk på den her grønne. Hvis vi gerne vil samle den, så bare tryk på den røde. Ja, i stedet for, ja, jeg vil hellere have, altså jeg vil gerne selv samle den. Det er jo mest umodigt af os. Ja. Han dræbte mig. Nej, det var faktisk ikke mig. Nej, det er ikke mig. Når vi har skudt os efter det. Jeg kommer og redder dig, Silas. Nå jo, vi er bare venner.
Så. Lad være med at skyde. Jeg ved heller ikke, hvad der sker nu, Bob. Og så? Jamen, Dræb mig. okay. T-shirt. Vi dræbte hinanden på samme tid. Ej, hvor skægt. Ouch, bam. Hvad vil I synes, jeg skal have? Jeg må bare tage lyseblå. Den der. Lyseblå. Nej, pink. Det er verdens mændigste farve, siger alle fra min klasse. Det er sådan lidt af en nederen. Ej, på at tænke på, så kører vi bare en time, uden at vi optager igen. Har du sendt den til at optage? Ja. Okay. Fordi hvis den ikke optager, så er det bare okay. Ja. Okay. Se mit løbebånd. Det er mit løbebånd. Jeg træner. Ja, og mit løbebånd er grønt. Ja, mit løbebånd. Og klar, jeg løber også på løbebånd. Ja, jeg har også en kolde. Der er nogle dejlige tag. Hvis vi vil se min nye rutsjebane. Yeah. Hvis det er også godt, man kan få lys i det der. Ja, det kan godt. Jeg har en glitch på tungen. Ja. Ja.
come on. Okay. Bare hvis det bare er blandet musik. Ej, prøv lige at gå og tilbage. Okay. Ja. Det er 17.000. Men jeg besøger dig lige. Ingen kommer igennem. Money. Nu er det mig. Hvor lang tid har I egentlig... Gider ikke at skrive en kommentar til os, om I vil se mere af det, eller ikke? Ja, I kan godt skrive en kommentar, om I gerne vil se mere eller ikke. Ja, så vi kan lave Bam! mere. Oh, ja! Nu ruller det mig ind med Magnus. Hvis I vil have, at vi gør noget mere sammen, spiller mere sammen, så vil vi gerne vide på den i fremtiden. Nu vil jeg 40.000. Nej! Og hvis jeg har bare mærket, eller den fidderig. Accept. Hvad fanden er det, jeg har Ej. Jeg vil besøge dig og se, hvordan det går. Jeg lader være. Du kan lige over i lukke mig ind. Svine, se hvor hurtigt jeg kan løbe. Svine, se. Se. Okay, var det hurtigt. Prøv lige at se mine selvvisende. Ja. Prøv lige at se, hvor hurtigt jeg kan løbe. Se mig. Woo! Jeg hopper på mine maskiner. Hey, det gør jeg, hvis jeg har vælget det rød. Nej. Prøv at komme, Silas. Der er ikke noget at regne på. Det ved jeg. Prøv lige at se, hvordan det ser ud. Men jeg har også et godt stykke. Men jeg får 200.000.
Folkens, det er så mig her. Det er så mig, okay? Det er Josefine. Ja, nej, du skal godt droppe det. Lad være med at dræbe mig. Lad være. Lad være med det der. Ej, undskyld, men jeg kan ikke helt støtte. Det er jo bra. Jeg vil gerne have sortet væk. Glas. Josefine, prøv at drikke mig nu! Nej, virkelig også imponerende kræfter. Nu mener jeg det. Ej, nej, Jeg har bare råd til at solbriller. Det er solbrillerne. Ej, jeg fik det der. Nej! Min knæ store rutsjebane. Undskyld, folkens. Jeg bliver sweat. Jeg har 200, som I kan se deroppe på tavlen, der hvor der er blå, rød. Jeg har den, der er mørkegrøn. Sådan her. Den der, hvis I nu kigger, så kan... Nej, det er sådan 10. Ja, nu har vi en ny ven. Nu er jeg købt. Hvad er jeg købt? Indtil videre skal jeg have 4.000. Nej, ikke 4.000, men 40.000 kroner skal jeg have. Jeg elsker at suge, jeg er super. Men vi har lagt. Ej, nu har jeg glemt det. Hej, Josefine. Nu skal jeg have 250.000. Jeg har 46.000. Eller jeg vil lige 45.000 først. Bam! Nej. Jeg skal have 45.000. Nej. Skål i det. Hvad nu for? Hvad får I? Men på et tidspunkt skal jeg også have en YouTube-kanal, Silas. Ja. Jeg vil have 250.000, så jeg er bare rundet af. Mine er mørkegrøn, ligesom mit bade. Præcis. Så kan man jo også kende forskel. Josefine, vil du se min nye rullegulv? Ja. Skal Nå. Josefine, luk mig lige ind. Men du må ikke dræbe mig. Ja. Så jeg tager den lige væk. Du er så fed. Du kommer op og se. Jeg kan ikke købe den til. Ej, prøv lige at tænke på, at du kan hjælpe ens venner i det. Det har jeg prøvet, det kan man. Ej, den var lys.
Undskyld, jeg siger sådan nogle mærkelige lyde. Jeg er stadig, jeg har Gameboy på. Og det kan I vist godt forstå. Min stemme, det lyder meget mere krumret. Og plus, hvis I ikke ved, hvad en galebøjle er, så bare spørg jeres tandlæge om det. Jeg spørger tandlæge om, hvad en galebøjle er. Fordi hvis I ikke ved det, så tror jeg altså ikke, at man kan forstå det. Jamen, det har jeg 250.000. 50.000 skal jeg have. Nå, men hej. Hvor klar I har sendt en tråd? Nej. I skal have spørgsmål om, hvad en Gameboy er for noget. Hvis I ikke ved det, så tror jeg simpelthen, at jeg skal virkelig meget spørge jeres internet. Og min er cool, og en af mine andre venner, hun hedder Maja. Hun skal også have Gameboy på, hun skal have en lille blå. Og alle jeres tandlæger, tænker lige op. Altså, tænk så op først. Og det der, det er 400.000 bare for en stige. For en stige? Nej, bare for en trappe. 4.000? Hvad kan det få? 400.000 bare for en trappe. Ej, det er altså løgn. Jo. Jeg vil selv vise det. Kan man ikke donere i det her, må jeg spørge? Niks, det kan man ikke, tror jeg. Jeg skal have 150.000. Nå. Nå, man kunne godt. Nå, det gør man bare det på mit der. En baseret minigun. Jeg ved ikke. Prøv lige at skyde på mig. Kom ind til min base og skyde på mig. Hvad for skal jeg bruge? Den der. Den der først, og så en anden derefter. Vi skal se, hvor meget I skader. Ja. Bare for en du skyde den. Ja, vi skal bare lige se, hvor meget de skader på dig. Om vi skal bange, eller de er bange, eller? Jeg kommer ud lige om solen. Jeg skal bare lige holde en klip til sidst. Ja, her. Okay, 3. Det var et enkelt skud. Du har skadet det nu. Ikke så meget. Okay, jeg kan prøve lige at holde den inde. Stop! Den skader meget. Ja. Skal vi så prøve den anden? Ja. Den er fedest, ikke også? Jeg kommer lidt på den. Jeg siger det der kraftskjold væk. Kraftskjold væk. Prøv lige at skyde mig. Det skal jeg nu. Prøv du har kraftskjold. Der er så kraftskjold. Jeg prøver bare lige at holde en kraftskjold. Kraftskjoldet er vist forsvundet. Jeg skal gøre det her. Nej, det mener jeg ikke. Jeg kommer her og har til den til klart. Den skal også mig. Ja. Ja, men hvis du gerne vil have nogle af de her våben, så bare kom hen hos mig. Kan du få dem? Jeg kommer med dig.
Åh! Kan svine? Ja. Au! Gider ikke blive hurtigt? Silas! Hvad? Gider du ikke hurtigt at slå fra? Ja. Snak. 4.000. Prøv lige at skyde mig med din nerf. Med mine femmer. Men nu er det værd. Prøver lige at skyde dig med mine femmer. Først skal jeg lige have 100.000. Og nu er der sushi. Så man skulle jeg prøve? Silas, nu har jeg dem også. Ja, men jeg skal prøve. 3, 2, 1. Wow. Skyd bare på mig. Nej, det kan jeg ikke. Det er din våben. Nej. Prøv lige at skyde mig igen. Først skyde mig igen. Så mistede du våben. Ja. Lad os se, man kan bare se min arm. Ja. Det kan bedre det. Det var da meget flot. Indtil videre har jeg 4.000. Til din trappe. Det koster mig på et tidspunkt i dag. Først Skal vi lave to videoer, hvor vi også viser mine kat? prøv lige at se, hvor mange våben eller ting jeg har. Nu er jeg bare så. Jeg har sovet for jer. Hans! Jeg venter bare på ham. Jeg gider ikke hele hopper ned, den. Jeg er Superman. Hvor mange coins skal jeg lige bruge? Kan Prøv at skyde mig. jeg bruge en diner class? Kan jeg bare gå hen til lysegrøn? Prøv at skyde ham. Se det her våben. Der har du altså 4.000. Og der er 300. Eller 150. For en trappe. Og 450. For en trappe. Det er sådan løgn. Det er bare løgn. Nej, det er bare løgn. Jeg kan selv bevise det. Det er løgn. Tryk på det. Jeg har selv set det. Lige om lidt, der har vi 400. Jeg begynder at bevæge mig tilbage. Jeg er allerede 200.
Trine, jeg kan præcis få den lige om lidt. Lige om 2 sekunder. Nå, 50. Nu skal jeg vise det, Lotte. Vis det. Nu! Bum! Stop det. Gå op ind. Og få 400.000. Der er ingenting. Jo, der er. Men så søg den her. 1 million. Jeg kan godt holde ud af det. Så forsvinder din base. Men nu kan du være blå. Der skal gå en time. Sådan der. Der skal gå en time. Ikke? Der går en time. Der var på 20 minutter. 9 minutter på nu. Hvordan? Vil jeg se, hvor meget? 8 minutter tilbage. Ja. Skal vi bare stoppe her? Nu har jeg faktisk sat den til 2 timer. Så i stedet så bare har jeg sat den til 10. Jeg har faktisk ikke gået 1 og 38. Har vi set? Okay. Der er så kun 2 minutter tilbage. Lige om lidt. 1 minut tilbage. Jeg tror, jeg slutter episoden af med at købe den her. Ja. Skal vi ikke bare blive ved med det? Det kan jeg godt. Ja. Eller skal vi slutte episoden af når jeg har købt det hele? Ja. Kan vi slutte episoden af, når jeg har købt det hele? Ja. Lad os se. Eller skal vi bare slutte episoden af nu? Ja. Vi har jo nået så langt. Ja. Eller, okay. Skal vi? Nej. Lad os bare slutte episoden. Så laver vi en episode. Bare slutte nu. Nu. Okay. Hej. Nu. Hej folkens. Og husk nu. Like den her video, hvis I synes godt om den. Hvis I ikke synes godt om den, så bare dislike. Men så skriv det ned i kommentaren, hvorfor I disliker. Jeg kan altid bruge kontyk, så eller hvorfor I liker. Folk. Eller hvorfor I liker. Nej, ikke hvorfor. Bare like os.